I did it. Mine damer og herrer, det er altså lykkedes mig endelig at komme igennem det her lange eksamensforløb, som jer, der følger med på kanalen, selvfølgelig ved, hvad det her det drejer sig om. Og til jer, der har fået den her video randomly recommended og klikket på den, bare fordi at det var måske lidt en clickbait-titel, så sidder jeg og tænker, hvad fuck er det, han snakker om? Og jeg kan ikke rigtig sige andet end, hey, subscribe og tjek min næste video ud, men spørg til side. Så ja, som sagt, så ved I, at jeg var inde i en periode, basically har jeg været sådan, hele siden november måned har det bare været, altså det har literally bare været hårdt på hele tiden. Ikke en eneste dags pause, selv i weekenderne var det læs op, forberede sig osv., fordi, well, det er der mange grunde til, men i hvert fald, der var meget, der skulle indhentes, mig jeg skulle være klar på frem mod eksamen, og det lykkedes mig så. Det var rigtig hårdt, rigtig, rigtig stressende, og det har jo basically gjort, at jeg ikke har uploadet videoer i, altså, der har været få videoer, men der har ikke været så meget af dem. Der kom lidt i sidste uge, fordi der var jeg egentlig færdig med det her med at læse op, men selvfølgelig den her uge har der så været selve eksamenerne, så dem har jeg jo ligesom tænkt, okay, jeg nu så jeg fuld fokus på det først og fremmest, så det er det, der har været den her uge her, men som sagt, der har bare været fuld pres på, selv podcast har vi været nødt til, der var en enkelt uge, hvor vi lavede det virtuelt, så det har været en sindssygt stressende periode, men som sagt, I fucking made it. Jeg gjorde det, og det er jeg utrolig stolt over, fordi det er ikke rigtig noget, jeg har åbnet op omkring før, men jeg vil egentlig, nogle gange sidder jeg og tænker på, at det kunne være sjovt og spændende at lave en video omkring, men jeg har generelt i min tid haft problemer med, når det kommer til skole. Vi snakker ikke det faglige, ikke det der med at følge med i timerne og klare sig fint osv. Det er sjovt, fordi det har jeg egentlig altid gjort, jeg har egentlig altid været godt med, men det der med motivationen til det, det der med at møde op, komme afsted. Altså der er mange dage, hvor det er nemmere bare at sige, ah, fuck it. Og det er okay at have sådan nogle dage en gang imellem. Men det er ikke okay at have det 3 gange om ugen, så du basically kun er der 2 dage om ugen. Det går ikke helt. Så det har jeg haft store problemer med, og for jer der ved, så nævnte jeg også på podcastet, basically for legit for et år siden, nævnte jeg på podcastet, at jeg vil droppe ud. Og ville vælge en anden vej, eller hvad man skal sige. Og det var jo så lidt det, jeg havde forestillet mig, der skulle ske. Men jeg tog en chance igen, og sagde, vi prøver igen. For jeg er ikke med på det, så er det HF, jeg snakker om. Ganske almindelig, lille hurtigt færdig gymnasial uddannelse, som jeg har været inde på og tænkt, okay, altså, vi giver det et skud til. Hvor jeg simpelthen, og det er jeg ikke bange for at åbne op omkring eller noget, men jeg har fået psykologhjælp, professionel hjælp, til at snakke om, og ligesom prøve at arbejde med nogle af de ting, jeg har problemer med. Fordi det nytter ikke noget, jeg bare sidder og siger, jamen, jeg har de her problemer, og jeg gør ikke noget ved det. Altså, så i stedet for prøve at gå ved det, det er faktisk sådan en opfordring til jer, helt seriøst, hvis I sidder derude og føler, at der er nogle ting, der begrænser jer i hverdagen. Altså, der er fandme ikke noget galt i at sige det til hverken nogen, man kender, eller at sige det til en professionel. Tag kontakt til en eller anden. Jeg ved også, at i nogen, jeg ved for eksempel her i Odense, er der faktisk gratis sådan psykologhjælpstilbud, man kan få noget telefonsamtale. Så lov mig, please, hvis I sidder i en situation, hvor I måske lige har det som mig, at det behøver ikke at være med skolen, det kan være med alt muligt andet. Altså, få snakket med nogen omkring det. Det er det vigtigste. For ellers så kommer man ikke nogen vej. Så please lummer det, hvis I sidder lige nu og har det sådan i hvert fald. Det er min første opfordring. Men ja, det er en helt anden snak. Jeg har regnet med, at den her video lige skulle være sådan lige hurtigt et par minutter. Hurtigt, lige forklare. Men vi kan også bare tage den helt fuldt ud, og så jer, der har lyst til at se, I må se, og jer, der synes, det er røvsygt. Det skulle jeg om. I er sikkert også smuttet. Men ja, så ja, det har været en vildt halvår, der har været indtil videre her, som sagt, hvor jeg har fået noget professionel hjælp til det, som virkelig altså, det har hjulpet. Tro mig, det har det. Jeg vil i hvert fald ikke vide, hvor det var, jeg havde stået hen, hvis jeg ikke havde taget imod den hjælp, fordi det kunne have været et helt andet sted end her. Men ja, det der er det første helt, det er bare som sagt, mine eksamener her til vinter i hvert fald er færdig, min, hvad kan man sige, sådan vinter-juleeksamen, eller hvad man kalder det, den her periode her, hvor jeg simpelthen var op til 5 i alt, hvor 2 af dem var skriftlige, 3 var mundtlige, de 2 skriftlige er for et par uger siden, og der får man jo først svar om lang tid, så der ved jeg jo ikke rigtig ligesom, hvad der sker med dem, men de mundtlige var jeg så op til, jeg var op til en i onsdags, i torsdags og i fredags, og jeg går ud fra, at den her video kommer op lørdag, hvis jeg ikke er helt langsom til at uploade. I'm sorry. Det håber jeg i hvert fald. Så ja, det var en eksamen om dagen. Onsdags var det engelsk på B-niveau. Mundtlig, som sagt. Gik op til det. Fik 12. Pisse fedt. Sindssygt frisk, men engelsk har også altid været mit stærkeste fag. Så det var ikke for at lyde sådan overlegen eller noget, men jeg havde lidt regnet med, at det ville gå godt der i hvert fald. Dansk var jeg så op til dagen efter. Dansk A, mundtlig også. Hvor dansk, det er sådan lidt,
Ja, jeg kan godt finde ud af det. Det var sjovt nok. Jeg kan godt finde ud af at tale dansk, men I ved, hvad jeg mener. Jeg synes, det er lidt kedeligt. Men jeg fik 10. Skide godt, solidt. Vi kører videre. Så var jeg så op til her i... Altså, jeg optager den her faktisk i, altså om fredagen, hvor jeg var op til eksamen, men videoen kom som sagt ud lørdag først, formentlig. Men jeg var jo op til religion B, mundtlig eksamen, og fik simpelthen endnu et 12-tal. Og havde en virkelig, virkelig fin præcision, så det er jeg sindssygt tilfreds med, 2 12-tal og 10-tal. Og det er ikke her for at sidde og altså, hvad fanden er ordet på dansk, at blære mig eller noget overhovedet. Fordi altså, hvis I tror, at jeg er en wonderkid, der bare scorer topkarakter i alt, altså, så skulle I se min karakter i alle de der naturvidenskabelige fag, biologi, matematik og sådan noget der. Der er vi nede i noget 4-tal og 7-tal, så bare roligt. Det er ikke bare fordi, jeg bare er fucking geni. Tværtimod, det kommer sgu meget an på faget i hvert fald, men så bare roligt. Men som sagt, det er slet ikke for at det skal være sådan, det skal ikke være sådan, at det skal føles det her, som om jeg bare sidder og fucking siger, hey, prøv at se mig, hvor god jeg er. Det er mere simpelthen for at sige, prøv at høre, jeg har haft de her problemer her. Altså for et år siden vidste jeg ikke, hvad jeg skulle i mit liv, fordi jeg var droppet ud, og jeg tænkte, det hele er noget pis, jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg ved ikke rigtig, hvad der skal ske. Jeg tog et halvt år, hvor jeg egentlig bare arbejdede og lavede lidt YouTube ved siden af. Og altså, det at jeg kan stå her et år efter og have været op til 3 eksamener mundtlig, og simpelthen klare sig skide godt i alle 3, og bare sådan føle, at jeg ligesom har, altså, jeg har selv kæmpet for det her, det er noget af det allerfedeste, og det er virkelig inspiration for mig, noget jeg er nødt til at tage med videre og huske på i fremtiden også, fordi jeg ved, der kommer fremtidige perioder, hvor jeg også får det svært, og som sagt, så er det også virkelig for, at det går ud til jer i hvert fald, jer der sidder derude, og måske også, det behøver sikkert være, fordi I sidder i præcis samme situation, det kan være med hvad som helst, altså, men fandme aldrig nogensinde, at vi skal lade ting stå i vejen for jeres mål. Det er det allervigtigste, det er, at der er ikke noget, der skal bremse jer for jeres mål. Og det kan være forskellige ting, der bremser jer. For mig var det egentlig bare mig selv. Det er altid mig selv, der står i vejen for det. Og det er jeg for at arbejde med. Og se, hvor jeg står nu. Så det er egentlig bare pointet med at sige det her. Så ja, igen, I fucking made it. Jeg er fucking glad. Jeg kunne ikke lade være med nærmest, da jeg gik ud sådan fra skolen og bare ved sådan... I'm done, jeg har fucking ferie nu. Altså, jeg kunne ikke lade være med bare... Jeg skikkede lidt bare sådan med kæmpe smil på læben hele vejen hen. Til min cykel. Jeg tænkte, hvis nogen så mig, så ville jeg tænke, hvad fanden har han taget et eller andet ham der, eller sådan noget der. Men bare roligt, det gør jeg ikke. Men ja, sindssygt fedt. Og ja, pisse stolt af mig selv, skide glad over det, og også bare det her med nu, at det er fucking færdigt. Okay, legit. Over 30 dage streg, vi snakker måske 40 en dag, hvor det bare har været hver eneste dag, og literally hver eneste dag, har der været et eller andet skole, hvad kan man sige, mæssigt, der skulle ordnes. Endelig kan jeg holde fri nu, jeg kan slappe af, jeg kan nyde det, og ikke nok med det, så kan jeg også gøre det og vide, at jeg faktisk, altså jeg har egentlig lidt fortjent det, kan man sige. Så ja, det er en skide fed følelse, og det er jo så også det vigtigste af det hele, det er jo nok... I har siddet og hørt mig waffle i fucking 10 minutter nu om alt mit random shit, og jeg altid sidder bare og tænker, okay, Kraus, det er godt, det lyder fint nok, ja, vi er glade for dig, tillykke med det, men lad os høre, om du laver videoer igen, come on, og den kommer altså her, yeah, selvfølgelig mand, det her, det er episode 420 69, så det er 42.069, det er sjovt, grin, I'm back, okay. Serien vender tilbage. I'm back, serien. It's fucking back. Men den her gang er anderledes, fordi normalt, når jeg laver en I'm back video, så er det fordi, jeg har været forsvundet ud i det blå. Jeg har bare lavet videoer, og det er bare sådan, nej, ikke flere videoer. Men, not this time, okay? Der har det altså været, der har jeg sagt, prøv at høre, der kommer til at være en pause. Det var der, og nu er jeg her igen. Så ja, hvad kommer til at ske? Det ved jeg ikke. Altså, jeg skal have fundet på noget. Og jeg laver en masse drafts, bare noget short draft challenge, fordi jeg skal ikke prøve at vente, fordi jeg er fucking elendig til draft. Hvad der ellers? Serier, Kongen af Premier League, selvfølgelig. Det sjove var, at der skulle faktisk have været en Kongen af Premier League episode op i den her uge her, mens jeg var til mine eksamener, fordi jeg havde optaget den helt tilbage i weekenden sidste uge, og var klar, og den skulle bare redigeres, som tager sådan en times tid, så det var ikke noget stort problem jo. Problemet var simpelthen, at jeg ved ikke, jeg kan ikke engang forklare problemet, for jeg ved ikke, hvad det er, men i hvert fald, det er fucked,
det er en lortesituation. Så derfor har jeg været nødt til at cut alt det, og simpelthen lave highlights, og så sidde og kommentere over det bagefter. Altså selv sidde og kommentere live på det, ligesom JK gør med sin draft og fra skot til slot osv. Så I ved, hvad det drejer sig om. Det er det, jeg kommer til at gøre, og det er derfor, den ikke er kommet ud, fordi det skulle have været ude. Pissetjerne, den er der ikke. Men den er optaget. Den skal bare lige redigeres færdigt. Jeg er godt i gang, mangler en lille smule, og så skal jeg lige have indspillet lyd, som sagt. Men den kommer 100%, og jeg vil sige, den kommer senest nok på mandag. Medmindre der er et eller andet, der går fuldstændig galt, som jeg ikke aner nu. Så skulle den gerne være ude der i hvert fald. Og jeg, som sagt, andre serier, der kommer på kanalen, det ser vi på, fordi jeg har nogle idéer, men vi skal lige finde ud af, hvad giver mest mening, hvad skal jeg bruge osv. Så yes, det var vel egentlig bare det, I guess. Det kan være der. Jeg ved ikke, om der er noget vigtigt, jeg skulle have haft med. Jeg føler, at jeg har taget utrolig mange unødvendige ting med. Det er også ligegyldigt, det kan være for jer, der er nogen af jer måske tænker, ved du hvad, Kraus, det var fandme spændende at høre om. Og til jer, hey, skud. Og jeg er også ked af, at jeg har virket sådan lidt low energy i den her video måske. Været sådan lidt, ikke så meget sådan, jo, hvad så, velkommen til Kraus FIFA i dag, der skal fucking flæk nogle packs. I dag har det, men her har det bare været sådan lidt mere sådan, well, jeg har bare snakket sådan her, bare været sådan lidt. Ja, det er basically bare fordi klokken er sådan lige nu. Klokken er faktisk 4:20 lige nu. Let's go. Hold kæft, jeg er åndssvagt. Så jeg er fucking smadret, og bare fordi jeg var jo tidligt op, for jeg skulle til eksamen, jeg var op klokken 8, og jeg faldt i søvn klokken 4, så det er sådan 4 timer søvn, og nu har jeg så også bare været vågen i sådan 20 timer efter det. Så ja, jeg er pænt fucking smadret, men jeg vil have optaget den her video her, nu her, fordi så kan jeg redigere den, når jeg står op, og lægge den ud, som sagt, lørdag, når jeg ser den. Fordi hvis jeg ikke havde optaget den nu, så ville jeg først skulle få den ud søndag, og det er bare sådan lidt, vi skal ikke spille mere tid, okay? Vi skal fucking i gang igen, okay? Lidt hype skal vi være. Come on, boys. Let's fucking get it. Men ja, yeah, anyway, spøjs i side. Jeg håber, det her det har været lidt spændende for jer at høre omkring. Jeg håber, I kan tage noget af det til jer. Fordi hvis der er noget, jeg ønsker at gøre med hele den her platform, jeg har, så er det for meget at inspirere folk, og måske ikke inspirere, det kommer an på, hvad jeg inspirerer til, fordi hvis jeg inspirerer til at gå ud og købe et Burberry-halserklæde til 2.900 kroner, så skal I nok ikke bare lige følge, hvad jeg gør blindt, bare lige så med på den i hvert fald, jeg tager ikke ansvar, okay? Tak. Men i hvert fald, det her med at sådan, altså, at overvinde altså svære situationer, synes jeg er noget, der er helt vildt fedt at sætte fokus på her på kanalen, fordi det er noget, jeg har kendt med hele mit liv. Jeg er sikker på, at der er flere af jer, der sidder og ser med nu, der har altså i en eller anden grad oplevet det samme. Nogen værre end mig, nogen overhovedet ikke. Sådan er vi alle sammen forskellige. Vi er nødt til at respektere det, nødt til at respektere hinanden. Og jeg bliver ved med at sidde og waffle. Altså, I'm so sorry. Det er ikke engang, fordi videoen er langt over 10 minutter, så det er ikke engang, fordi jeg har behov for det her. Altså, ja. Yeah. Anyways, i hvert fald, det var bare lige mindst en positiv med det, så jeg tror også bare, fordi jeg er så følelsesladet lige nu. Altså, ja, altså, følelserne flyder lidt ud over det hele, fordi det føles bare godt at være færdig. Og bare lige så vi med på den faktisk, det vil jeg egentlig have nævnt. Jeg er ikke færdig med HF endnu. Jeg har et halvt år tilbage, til sommer, til maj næste år, boys. Så er vi der. Men det her, det var sådan, fordi, ja, som sagt, der var den her lange eksamensperiode, så det føles som om, at man kan sige, at jeg er færdig med det i hvert fald, og det føles super godt. Sådan en lang forløb, der kan lægges låg på. Vi er færdiggjort det sidste, og så fucking er vi der, okay? Men noget vi også er nødt til, det er altså videoens ende her. Jeg skal nok være med at sidde og spille med jer siden, to be fair. I kunne også bare skifte det, ikke? Hey. Men ja, anyways, i hvert fald, boys, så er der ikke andet at sige en tusind mange tak, fordi alle sammen. Hvis den her video er jeg nyt den, hvis jeg synes, det var spændende, så glem endelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Det vil jeg sætte et utroligt stort pris på. Og hvis I ikke er subscribet endnu, så come on, hvad venter I på? Gå lige ned og gør den der knap. Grå. Mere det er, man gør den, hvis man ikke er subscribet. Jeg tror bare, jeg skal gå i seng. Men ja, en sidste gang, en gang for alle, så vil jeg bare sige tusind mange tak, fordi... Er det så med alle sammen? Og vi ses!